What's up, dem sir? Og velkommen til den her video, hvor vi spiller noget Need for Speed Hot Pursuit. Og det der er slet ikke fair. Fordi Talha er fucking AFK. Han lyder ret færdig, hva'? Men ja, jeg spiller sammen med GameStop Pro, som der er et link til i beskrivelsen. Overbeet. Vi tager et besøg, som går ud på, at man er politi, der skal... Du må så ikke forklare det en gang mere! Og det var præcis samme intro, som var i sidste video. Jeg er ved at blive træt af, og hele tiden skulle høre, hvad det er for hovedet på. Hvorfor begynder du ikke bare at være sådan? Lad være med at forklare, hvad det går ud på, som normale YouTuber gør. Fordi jeg nogle gange synes, det er irriterende, når normale YouTuber gør. Så det er en egen fejl, at du ikke bare går tilbage til starten. Men hør her. Jeg laver YouTube. Jeg laver ikke YouTube for at lave som alle andre. Jeg laver YouTube, fordi jeg gør det, jeg synes, der er sjovt. Jeg ved, at det er det. Ja. Det her handler om, at vi skal være det og det, der skal jeg det og det, og vi skal køre ind i hinanden for at få det og det. Ja, men samtidig, jeg har gjort det så mange gange. Og hvorfor kunne din makker ikke også være AFK? Hvorfor er det altid mine makker? Hvad er det? At det er, at det er AFK. Over 360 grader spin. Clear. I don't spin at once. I don't spin at once. Haha. I think that's what I'm supposed to do right there. Det er en eller anden bare kører ind i den helikopter. Amy helikopter. Roger that, 1071 received here. Pursuit you here. Hvad er det, Amy? Okay, man. Det er en IPPN. Wow, god. Sådan, dude. Jeg er ikke spændt. Nope. Åh, men det er ikke Nissan! Åh, Markus! Hvad ved jeg? Okay, jeg tror ikke, jeg kan stoppe ham. Så jeg bremser mig lige. Jo, jeg har taget. Er det Nissan? Classify? Er den Classify? Ja. Men det kan så gøre... Nå... Det er op til 2 år. Kom på, det er fucking person B! Det er den, der kører den i stedet for mig. Det er ikke fair, person B, der hedder mig. Du er ikke lige det eneste. Ej, jeg tror jeg lidt værd, den hedder mig. Jeg kan bare se på alle de kommentarer, jeg får, ej. Midt op, ej. Fuck, jeg spændte lige ud. Det er også det, jeg lige oplevede. Ja. Jeg brugte større til at lige opleve det der.
Åh, så fik mig en far til at drifte ud. Det var en fejl. Nej. Jeg kørte ind i det, så hurtigt jeg kunne. EMP lost signal. Take evasive maneuvers. EMP hit. Oh, fuck! EMP online. Hi, Michael. Nej! Du har nødt til det! Hvor klæder du sagde? Er du nødt på critical damage? No! Yes! Bring it! What? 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 Det er godt forstå, når de siger, at du er mere elektrisk end en fly. Den spader der bare op. Ja. Kom så, Marcus. Kør lige noget. Jeg vidste, at jeg kunne høre den ting. Vi er kommet 1 kilometer tilbage. Stærligt. Jeg har 8.6. Så er der også en foran dig. Men jeg har holdt stille. Vil du ikke? Jeg elsker, hvordan det ser ud, når det er, men bare med noget spektakel kamera. Så bare... Jeg elsker bare, hvordan det ser ud, hvis det er, at man bare drejer rundt sådan om i dag. En kilometer. Ja, det synes jeg er tæt på. Mm. Jeg synes stadig, team win bonus, all racers finished, survived no finished. Jeg
fik 14. Det er ikke fair, når jeg er sammen med en, der er AFK. Jeg synes stadig, jeg burde få... jeg fik også en del i forhold til, at jeg smadrede dig. Apropos, jeg smutter. Eller tak for at I så med.